Jamen hej og velkommen til min præsentation om køn i et politisk perspektiv. Så det første jeg fortæller noget om, det er mandatmodellen versus deskriptiv repræsentation. Og det her mandatmodellen deskriptiv repræsentation, det er to måder at tænke på, hvordan politikerne i et repræsentativt demokrati skal afspejle befolkningen. Så for eksempel i Danmark, der er vi 50% mænd, 50% kvinder, sjovt nok, men der er flere mænd, end der er i Folketinget. Altså flere mandlige politikere i Folketinget, end der er politikere, eller end der er kvindelige politikere. Og er det et problem? Jamen, hvis man er tilhænger af deskriptiv repræsentation, jamen så synes man det er et problem. Fordi at man mener, at demografien blandt politikerne skal afspejle demografien blandt den befolkning, de repræsenterer. Så der skal være lige mange unge politikere, som der er unge borgere, lige mange ældre politikere som ældre borgere, og lige mange indvandrerpolitikere, som der er indvandrere blandt i borgerne. Og altså også, at der skal være lige mange kvindelige og mandlige politikere, som der er kvinder og mænd blandt borgerne. Og grunden til, at man mener det, det er, at jamen, man kan bedst tænke for sig selv, altså som mandlig politiker vil man bedst kunne repræsentere mandlige borgere og problemer, som mænd har, hvor kvindelige politikere vil bedst kunne repræsentere kvindelige borgere og kvindelige politikere. Hvis man er tilhænger af mandatmodellen derimod, jamen, så mener man ikke, det er noget problem, fordi at de her politikere, de er jo valgt ind af folket, de er jo valgt ind af borgerne, af alle borgerne, og derfor repræsenterer de alle borgerne. Og det er altså borgerne, der har, de er ikke blevet tvunget til at vælge nogle politikere over andre, de har kigget på alle de politikere og tænkt, okay, hvilken af de her politikere repræsenterer mig bedst, og så har de så valgt den. Og jamen, så er der jo nogle kvinder, der har valgt nogle mandlige politikere over kvindelige politikere, jamen, men det er jo så bare fordi, at de har repræsenteret, kvinderne mener, at de kan repræsentere dem bedst muligt. Og mandatmodellen mener altså, at jamen, hvis befolkningen ikke føler sig repræsenteret af de nuværende politikere, så vil det nogle andre politikere ind. Og det jeg så fortæller om, det er noget om kvinders repræsentation på forskellige politiske niveauer af samfundet. Så herover der har vi en graf, jeg har taget fra bogen, der fortæller noget om andelen af kvinder i Folketinget gennem tiden. Så den her graf er så en lille smule gammel, den viser kun fra valget i 15, hvor tallet lå mellem 35-40%, og nu ligger det så på 43%. Men pointen er, at det ligger der lige under halvdelen. Hvor at i kommunalpolitik, her har jeg så en artikel, der er taget fra Institut for Menneskerettigheder, det fortæller, at omkring efter kommunalvalget i 2021, der var 36% af de valgte byrådspolitikere kvinder. Så altså lidt over halvdelen, hvilket er langt under de 40% vi lå på i Folketinget. Og blandt borgmestrene er det endnu værre. Der er 21 ud af 98 borgmesterposter, der går til kvinder. Så det er altså godt 20%, en femtedel af borgmesterposten, der går til kvinder, selvom kvinder er 50% af befolkningen. Men hvorfor er det, at der er så mange færre kvindelige byrådspolitikere sammenlignet med kvindelige folketingspolitikere? Jamen det er der flere grunde til. En af grundene er, at der er flere mænd, der simpelthen stiller op til valg i kommunalpolitik end kommunalvalg end kvinder gør. Og hvorfor gør det det? Jamen her er artikel for DR, hvor at Signe Bock Segaard, hun er forsker ved Institut for Samfundsvidenskab i Oslo, at hun fortæller, at en af grunden det er, at politisk erfaring er vigtigt, og det er mænd, der har mest politisk erfaring, hvilket jo sjovt nok kommer af, at der er flere mænd i politik, flere mænd, der får erfaring, og det er så dem, der har erfaring, der fortsætter, og derfor bliver der ved med at være mænd i politik. Og en anden grund er, at i Danmark, jamen der er flere, partierne har en større procentdel medlemmer, der er mænd, end der er kvinder. Og de fleste kan godt lide at vælge dem, de minder om sig selv. Og så siger hun også, at mænd takker oftere ja til at stå på listen, når de bliver spurgt end kvinder. Men hvorfor gør de så det? Hvorfor er der Hvorfor? En anden meget, meget stor grund, som man hele tiden hører om, her er det sådan en artikel fra TV Midtvest, der snakker om det, det er, at
kvinderne simpelthen ikke har tid. Fordi at være byrådspolitiker, eller kommunalpolitiker, det er et fritidsarbejde, kan man godt sige. Man får en lille smule penge for det, ikke ret mange. Man er nødt til at have et arbejde ved siden af. Og i de fleste danske familier, jamen der er det kvinderne, der laver husarbejde, gør rent, laver mad, passer børn, vasker tøj, så videre. Og det er kvinderne, der gør det, så de har ikke tid til at passe os være politikere. Hvor mændene, jamen de har ikke det problem, der bremser sig, og derfor kan de godt være det. Og her har vi så fra artiklen, hvor vi har Eva Petterup, hun er byrådsmedlem i Viborg. Hun fortæller, at hende og hendes kvindelige kollegaer tit bliver spurgt om, at hvordan får I tid til det, når I har så meget at lave, burde I ikke være derhjemme og passe børn? Hvor at mændene altså ikke får det her problem. Og det viser så også bare, at der er en kultur om, at det er mænd, der er ude og styrer landet, og det er kvinder, der er derhjemme og passer børn. Men er det et problem, at kvinder ikke er bedre præsenteret? Jamen, igen, der er to måder at tænke på det. Det er mandatmodellen eller deskriptiv repræsentation. Hvis man mener af mandatmodellen, hvis man er tilhænger af mandatmodellen, så mener man ikke, at det er et problem. Fordi igen, hvis kvinderne ikke føler sig repræsenteret, så kunne de bare stemme nogle andre ind. Altså der er ikke nogen, der har tvunget kvinderne til at stemme på mænd. Hvor at derimod, hvis man er tilhænger af deskriptiv repræsentation, jamen så synes man det er et problem, fordi at kvinder forstår kvinder bedre, altså at mænd og kvinder er ikke ens, og en mandlig eller en kvindelig politiker vil bedre kunne repræsentere en kvindelig borger. Så her har vi et eksempel fra bogen, eller den der tekst vi læste, som fortæller, at det var i Norge, hvor man kørte et forsøg, der sammenlignede kommuner med mange, tilbage i 70'erne, kommuner med mange, eller 50% kvinder, og kommuner med ikke ret mange kvinder i kommunalrådet. Og det viser simpelthen, at de kommuner, hvor der var mange kvindelige politikere, de havde bedre børnepasning. Og det er jo sådan et godt eksempel på, hvordan kvinder kan tænke anderledes end mænd. Fordi at, jamen igen, børnepasning, traditionelt kvindeligt område, så mændene, der sad i kommunalrådet, jamen de ville ikke have tænkt over, at børnepasning, jamen det var bare noget, konen tager sig af, så det har de ikke tænkt over. Hvor at, jamen lige pludselig, så er det dem, der tager sig af børnepasning, der kommer ind og bestemmer, og så bliver der så gjort noget ved børnepasning. Og det er altså så et eksempel på, hvorfor at deskriptiv repræsentation burde, eller hvorfor det er en god ting, og hvorfor det er et problem, at kvinder ikke er blevet repræsenteret. Hvor at, igen, mandatmodellen siger bare, at der er ikke nogen, der stopper kvinder. Okay, yes, nej. Ja, jamen, det var det, jeg havde for i dag. Jeg tror, jeg er ved at løbe over tid nu, så hej.